Så er der opstartet motor. Så drejer man nøglen. Nej. Hvorfra? Man sætter hovedafbryderen til. Hvorfor er det? Et eller andet sted dernede, hvor der batteriet. Jeg var lige ved at sige det. Den sidder her. Ja, i hvert fald. Tak. Drej nøgle. Og så har vi sådan en rød lampe, eller en gul lampe her, som er glødetråds opvarme tingeladen. Og den lampe, den skal slukke eller begynde at blinke. Og når det er sket, så kan man starte motoren.